Goddag, mit navn er Ole Deval. Jeg er teknologispecialist hos Siemens. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan I dimensionerer øh, en dc ups så den passer til jeres applikation med TIA Selection Tool. Jeg har taget udgangspunkt i min tidligere YouTube-video, hvorledes man vælger den rigtige power supply til sin applikation. Vi står inde i 4 volt DC consumer view. Vi peger på vores power supply og trykker edit. Og herinde kan vi jo så se fra de sidste beregninger, hvor stor en power supply vi skulle have. Og det viser sig, at det var en power supply på 18,02 ampere. Nu vil vi godt sætte en ups på systemet. Så øh, derfor går vi op under Power Failure Buffering for at vælge vores ups. Vi siger ja, vi vil godt indsætte en og siger add. Her taster vi strømmen ind, vi ønsker at buffer. Det var 18 ampere. Så skal vi have buffer tiden ind, og vi lægger 5 minutter ind, fordi det er nok til at lave en sikker nedlukning af systemet. Så skal vi have en omgivelsestemperatur ind. Den er meget, den har stor betydning for, for batterilevetiden. Vi vælger 25 grader som omgivelsestemperatur. Så er der minimum buffer voltage. Vi siger 20,8 volt til semantic komponenter, og 21 må jo så være fint. I hvor lang tid ønsker vi at have den ønskede kapacitet, Jamen, der vælger vi så to år, i det her tilfælde. Og så går vi herned, fordi vi har tre forskellige slags UPS'er. Vi har en UPS uden interface, altså uden kommunikation. Så har vi en UPS med USB-interface, som vi kan programmere med en software. Og så har vi et Profinet. Og det vil sige, at nu kan vi få alarmer over i vores controller, og det foruden har den jo så også OPC UA-interface. Så vi vælger den fine med Profinet. Nu er der så kommet tre forskellige applikationer. En standardapplikation, en long service-life-applikation med en speciel type batterier, og vi har så også en ekstrem temperatur-applikation, som kan sidde i omgivelser med høj temperatur. Vi vælger standardapplikationen. De trykker herude. Og så får vi sådan en graf, som ligesom viser levetiden for vores batterier. Og der kan vi se, at de falder jo ret hurtigt. Øh, men vi kan se, at vi får dækket vores to år, inden vi kommer under den stiplede linje. Og der ligger så også data for de forskellige komponenter. Så vi siger Apply. Og så får vi en fejlmeddelelse. Så hvis vi lige kigger på fejlmeddelelsen, så vil vi se, at den power supply, vi har valgt, ikke er stor nok. Og det er jo fordi, at upsen også skal bruge noget ladestrøm, og det har vi ikke taget højde for i vores power supply valg. Så vi må gå ind og vælge en, øh, en ny power supply. Så vælger jeg power supply og edit. Og vi kan desværre ikke få sige øh, top 6200 endnu i øh, 40 amperes. Den er på vej. Så vi må vælge en sige øh, top 8200 et faset 40 ampere, som er særdeles altså velegnet til systemet. Vi går tilbage til vores power failure buffering og siger, jamen vi vil godt have en ups på. Og her kan vi se, at den har beholdt vores data. Så vi skal ikke lægge nye data ind. Således der. Vi kan se, at de er helt perfekte. Så vi kan sige apply. Og så kan vi se, at der nu er lagt vores ups ind. Vi har ikke nogen fejlmeddelelse. Vi går ud i result. Vi ser resultatet af vores valg. Og vi kan se, at der er kommet grønne mærker på samtlige komponenter. Vi går op i vores orderlist, og der kan vi se, at der har vi vores nye valg i vores orderlist. Og nu kan vi eksportere det hele over i Industry-målen og derfra bestille vores komponenter. Så i alt har vi et. Godt og effektivt værktøj i TIA Selection Tool til at vælge UPS og PowerSpray. Tak fordi I lyttede til mig, og pas godt på jer selv derude.